ikke sige, hvor de drar det andet gør. Velkommen til programmet Op på Fars Hat. Jeg er i dag taget ud for at besøge ingen ringere end Pinocchio, som de fleste nok kender fra tegnefilmen af samme navn. Og Pinocchio har kaldt os herud, fordi han har et budskab til danskerne. Pinocchio? Pinocchio? Prøv at komme herhen til mikrofonen. Vi skal lave et interview, ikke? Ja, min mor, hun er en steg. Ja, tak, Pinocchio. Du har kaldt os ud i dag. Hvad er det, du vil sige til den danske befolkning? At jeg er et menneske. Du er et menneske, der med, et menneske, som alle jer andre. Altså nu tror jeg nok, de fleste har den opfattelse, at du er lavet af træ. Ja, men det er noget pis. Ja, altså din hud ligner mere noget lakeret træ. Haha, det var meget god. Ja, og der er knaster i jo. Ja. På i huden. Ja. Ja. Det er sgu da sovs, som jeg har spildt. Ja. Det er sgu da sovs, som jeg har spildt på min hud, for helvede. Nå, okay. Det ligner meget træ. Ja, ja. Så synes jeg, vi skal prøve at slå på dig med den her stav, og så kan vi jo høre, hvordan lyden er. Det er en god idé, din røver. Ja, så vil jeg lige slå, lige så forsigtigt på dig. Ja. Au! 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 Altså, Pinocchio, udenbart så lyder det jo ikke som hud. Ja, ja. Hvordan kan det være så, hvis du er et rigtigt menneske? Ja, det kan sgu skyldes mange ting. Ja. Pinocchio, nu bliver vi simpelthen nødt til at se nogle beviser på, at du ikke er lavet træ. Nå. Så derfor så vil jeg lige tage den her lille æske. Okay. En tændstikker her. Ja, sådan. Tændstikker. Tænder han lige, ja. Kom herhen med din hånd, Pinocchio. Er det tændstikker? Ja. Det. Fordi hvis du ikke er lavet træ, så kan du heller ikke gå ild i dig, hva'? Ja. Det er du ikke så meget for? Jo. Så kom herover med din hånd, Pinocchio. Jeg er. Herover til flammen. Nej, nej. Jamen, du er jo ikke lavet af træ, vel? Nej. Jamen, så må jeg også godt prøve at sætte ild til dig, ikke? Værsgo. Sådan. Så var du lavet af træ, var Pinocchio? Ja. Slut herfra.